Aru, Tony una. Tani. Aru Tani. Noctuna. Aru. Ini takamana siya nokniak tunga. Qatlaaq suan. Аллаккерисарфикорсуа манна инеқарфигиатсугу укиуа таасиннерлу налуатуума аннанна аннанна Nana yasaununtai qinnuteqarpunga ilulissanu pititsimik akuarisaassuuma angerlalaassuunga ullufiortun ua ilulissanu qarniangilangaala kooriartorlunga Aqtisitluana lakkaalaanginnarniaraluarta anda sanglati anana ya voksi op ya acceptere skata anana ananango Så ikke. Hej, Susanne. En spisebillet. Spisebillet. Godt skrev selv, Brian. Ja. Ja. Absolut. Tak skal du have. Vi ses. Det gør vi. Hej. Hvor opholder du dig nu om natten? Ja, det er et nyt sted hver aften næsten. Ja. Og så fortalte Michael mig og også Hans, at du var interesseret i at komme ind på plejeafdelingen. Ja, meget gerne. Hvorfor vil du det? Fordi jeg kan mærke, at min krop, den kan ikke tåle drik mere. Når jeg vågner om morgenen, så er det med rystesyge og opkast, og det kan jeg ikke lide. Jeg plejer at
at kunne drikke med manér, men ikke længere. Det er druk. Alt for meget druk, ja. Jeg kan ikke gøre det på andre måder end et sted, hvor jeg kan få noget medicin for ikke at få rystesyge, ellers så kan jeg ikke holde op med at drikke. Er du interesseret i at blive helt alkoholfri? Ja. Venter du her? Lukket. Skal vi så komme og trykke ned på en batteri. Anak, lagi lah. Oh siap, kayu. السبي تعمل بشرنيت السبي تعمل بشرنيت شامل لبن برسودا أشربي أشربت أشرب قوي Suisi! Imagine أغيت قايلو ما توسعتني ما توسعتني اللي قايلو اللي تعالي قايلو Ini tali kau ya, imagine orang sini kau ya, tamat angin tali esefti. Apa sih? Ni perasun, ni per, situ ni ya sini ya. Sini ya. Sini tu sana orang sini kau pergi ya. Ikut tahu apa sini ya? Siapa nu?
Damak 생일이지. 생각할 뿐이야. Det kan jeg ikke lide. Bange. أيوة شوية دم الشيء. Det var det godt. Og det er fandme hårdt. Og sne i læsten. Alt falder ind. Så jeg blev rasende rigtig meget. Fanden har du gang i din fucking have? Men jeg elsker have. Jamen, havet kan ikke stoppe. Men altid bølger. Så fanger vi 12 tons rejer. 4 timer slæb, 12 tons rejer. 12 tons har jeg lægget den sammen med mine egne hænder. Da jeg er færdig ned i læsten, så produktionschefen sagde til mig, at jeg skal op til broen og snakke med styrmanden. Jeg var helt hele tiden. Jeg plejer altid at være frisk og være glad. Men den dag var jeg helt hele dagen. Så da jeg er færdig med at arbejde med der bobbens, så gik jeg op til broen. Så styrmanden, han gav mig hånd. Du skal ikke blive... Du skal være slappe af. Jeg har dårlige nyheder til dig. Så ringer han til politiet. Jeg har en dårlig nyhed. Og hvad er det? Du er blevet forladt. Forladt? Er min kæreste? Ja, sagde han. Ja. Men hun er gravid, og har hun fundet en mand? Nej, det er en anden måde. En måde. Han fortæller mig, at hun på de selvmord hænger sig selv. Klokken var 10, og hun blev fundet den gang. Så jeg tror det. Så da vi kom ind til landet, hentede jeg politiet.
Vi har en billet til dig til hjemrejse. Hvorfor skal jeg det? Jamen, du har lige fået at vide, at din kæreste der lige begår selvmord. Nej, det er hun. Hun er gravid. Skal have en baby. Hun vil ikke begå selvmord. Vi har noget andet, som vi skal opleve. Jeg græd ikke. Jeg bliver sendt hjem til den opdeling. Da vi landede til den opdeling, så kommer mor og min far. Nej, ikke min far, min stedfar. Og hendes forældre. Da jeg så dem alle sammen, gik græd alle sammen. Jeg var hende. Hvad er der siger? Jeg tror ikke på det. Jeg græd ikke. Men da jeg så hende i sygehuset, faldt jeg bare til hende. Så jeg faldt i hende. Hun plejer altid at sige, min assessor. Sådan. Aqunuluttarneri soorluwa igattikkiarta. Hej Gitte, det er Lotto. Hej. Hej. Når du i morgen, så kommer dit seng Hvornår? Hvad tid? mellem kl. 12 og 18. 12 og 6 om aftenen. Og om aftenen? Mellem kl. 12 og kl. 6 om aftenen. Altså 12 middag og 6 aften. Okay. Okay. Men ved du hvad, Linda og jeg har jo nogle dybe puder og noget porcelæn, de også vil komme med. Okay. Ja, så hvis vi kommer sådan omkring 1:30.
Ja. Men så kan det være, at sengen er kommet, men det betyder faktisk, at du skal være hjemme fra kl. 12. Okay. Ja, Okay. og så kommer vi og ses i morgen. Ja. Ja, du kan ikke byde på te, for du har ikke nogen redskaber. Vi ses i morgen. Hej. Rimmer, kan du så nattøj? Her. Ja, det er helt vildt regnet. Rimmer, nattøj her. Hvor er mine sko? Nattøj. Kan du så nattøj? Kan du så? Hvor er mine sko? Så til ham, han skal nattøj. Nej, ikke her. Hvor er mine sko, Dorte? Din sko. Du har jo sko på. Kan du ikke sige til ham, han skal nattøj? Her, nu kommer regn. Hvem er det? Ja, det er Iseverden. Nå, hej far. Det er mig. Hej. Hej. Langt. Det går. Jeg er tilbage i København og drikker igen. Det er ikke så godt. Så, Det er noget lort, jo. ja. Ja. Men jeg skulle høre, om du ikke har nummer til Emil? Til Emil. Ja. Jeg kan ikke ringe tilbage på det nummer her. Jo, det kan du godt. Så prøver jeg lige at finde det. Ja, okay. Ja. Ja, okay. Hej, hej. Det er første gang, jeg snakker med ham i 4 år nu. Det er mærkeligt at høre hans stemme igen. Jeg savner ham. Men han er meget glad for at høre mig. Så lyder det som om. Gør det ikke? Ja. Får du pension? Ja, altså, jeg har 7. Det gider jeg ikke. Ikke endnu. Selvom jeg ved, at jeg kan få den med det samme. Men jeg er ikke færdig endnu.
ikke betalt huslejen. Jeg tror, jeg skal gå ud igen i morgen. Har du fået indbetalingskortet? Hvad? Har du fået indbetalingskortet? Hvordan gør man så? Hvordan gør man? Nå. Fuck yeah! Luca! Du ikke? Hvor der er? Ingen klapper, du er ikke? Ja. Det er altså en lille. Tak, ja. Kakkelakken er stadig sover. Hvad? Kakkelakken er sover. Så efterlyst. Ja. For tyveri. Ja. Ja, ikke efterlyst. Du skal afhøres. Ja. Det er noget med en Puma-trøje. Hvad for det? En Puma-trøje, altså den 18. februar. Nede i Amager-centret. 18. februar. Ja, i år. Nå, der har en af dine kammerater stjålet en Puma-trøje, og så givet den til dig, og du har opbevaret. Men den er så hallo, jeg blev presset for det. Du bliver presset til at holde den. Okay. Så det er jo ikke noget, du sådan... Han lå med... han skulle hente penge i banken i Amagerbanken. Mm. Så vidste det så kraft, at man skulle lave et eller andet. Og jeg kunne ikke gøre noget. Okay. Så du nægter, og så, du nægter, at det fortsætter? Jeg er ikke medskyldig med det der lort. Okay. Det er han presser mig sådan der. Ja, altså det er jo ikke mig, der skal tage stilling til, om du skal have en bøde for det. Men indtil videre, så er du i hvert fald sigtet for dig. Jeg skriver i afhængsrapporten, at du blev presset til at holde den, og du ikke havde noget fortsæt om at stille mig sådan der, sådan... Okay. Giv den til mig sådan der. Ja. Ja. Så skal vi ikke sige det, så hvis du bare lige henvender dig der på Hørsvej i morgen, eller en gang i næste uge. Ja, jeg prøver i morgen. Skal vi ikke sige det? Jo. Ja. Ich mache nur agurrisage matlu. Se mi sottussaga kuona. Una mikari qamna tu agurrisage. Ila agurrisage imadu pino finra mi wo apdatin ingsitin. Tamam ma kikitun university soki. Angala fiuna lani kam. Imma wan tikirannertungamnin. Tesami. Allamna. Angala fiuna lani kam. Sorum tamakhitingi. Nami agurrisoriarlutik ta
Taktikatatikkunnaarniarsigu. Sianarfiisuakki utuneqaninnerni. Hej. Må jeg spørge dig om noget? Må jeg spørge dig om noget? Det er din egen skyld. Det er min fejl. Ja, det har været hårdt. Jeg græd, da jeg kom på SAS. Og sige, det er nærmest sidste gang Grønland. Bye-bye. Godt liv. Jeg var træt af folk, der dør rundt omkring mig. Så begyndte jeg at drikke. Og kan ikke lade være med at stoppe. Begyndte jeg at gå sammen med hjemløse. Men alle dem, der er nærmest kender fra dengang, de er alle sammen døde. På grund af druk. Har du nogle planer for i dag, så? Ting blev anholdt med vilje. Det er det eneste sted, jeg kan holde mig væk fra alkohol. Det er et lukket fængsel. Ja. Der har kun været kaffe i. Godnat. Godnat. Lad nu bære i dig. Nej, vi vender det og slap af. Sødt, så mycket ved. Hvor er du natøj, ja? Sidder du ikke og siger noget til mig? Jeg siger, man, du vejer 40 kilo, man kan smide dig rundt som en sæk kartofler, mand. Hvad ved du? Fucking nar, altså.
40 kilo. Ja, hvis du vejer 50, så får du en flad, så du lander derovre. Vil du have en flad? Du må selv vælge. Jeg siger, lad være med jeg siger til dig, at jeg ikke gider at slås med dig, men første gang du rører mig, så smadrer dig. Nu har jeg sagt det til dig. Adam, du er vild at være. Hvad kommer du og planer dig for, Knast? Ja? Skal jeg så også begynde at plane mig? Hvad planer du dig for? Hvad planer du dig for? Hvad? Hvad planer du dig for? Hallo? Hvad planer du dig for? Er det noget, du vil? Er det noget, du vil? Er det noget, du vil? Nå, start, mand! Er det noget, du vil? Er det noget, du vil? Du siger det! Du siger det! Du vil sige noget! Hvad? Er det noget, du vil? Er det noget, du vil? Er det noget, du vil? Nu kommer banserne. Nu er det mig, der laver ballade, hva'? Hvorfor er du så pisse det? Det er jo fordi, at jeg ikke gider det her lort. Jeg vil kraftedeme jeres skyld. Kom og slap af. Hvad sker der med? Nej, men han blev overfaldet af nogle andre. Nå, og de er gået på stedet, eller hvad? Ja, de er lige smuttet herfra, men så prøv at hjælpe ham jo, fordi jeg kender ham fra hjemløsstederne. Der er noget med, der gør. Det var ikke ham, der slog, men der er nogle andre, der gjorde det, men de skyndte sig afsted. Men jeg prøvede jo bare at hjælpe min kammerat. Ja, det kan jeg forstå. Nå, hvad gjorde de ved ham? Slog de ham? Ja, de lavede ham ned, så de prøvede at slå ham i ansigtet, men så nåede jeg til fat i det, og så rykte den. Hvor mange var det? Der er kun 2. Få ham til at slå af, ikke for hans egen skyld. Ja, hej Pernille. Det er Michael over for kirken. Hej. Kenny Emil Stenholt er skrevet op til en afgiftning derovre. Er der nogen udsigter til, hvornår det kan blive? Han har været ude og få taget røntgenbilleder, og der er ikke noget. Mellem 10 og 11 på tirsdag. Okay. Det er jo en lortetid, du ser frem til. Kan du overholde den? Ja. Skal vi mødes herinde på pladsen? Ikke? Den her gang lykkes det. Ja, heldigvis. Ja, det gør. Det lykkes det her. Aduh, nu kayo na. Nu kayo na, Emil kasi ano. Ay, nu kayo na, Emil kasi ano.
Itu sa aying. Kipin hone me bunga. Ah? Netsaswera si. Na ata. Ana. Nuka yun na. Ay. Ngayon na, nuka. Ayun ni. Ya. Tama tukan. Atat iniwin pisuarit. Nago na tata. Tutaka fini saya roak nasari na irap. Pingasung. Koyana sisiya. Pikori. Ima atat uyak ko. Atat iniwin pisuarit. Koyana. Tutaka mo bunga. Ay, bye-bye. Min lillebror. Hvem er du? Jeg hedder Michelle, Ja. Og jeg er socialrådgiver og kommer fra Jobcentret. Ja. Jeg er herude i forbindelse med det, der hedder Projekt Fælles Ansvar 2. Det ved jeg ikke, om du har hørt om. Jeg fik jo en mail fra min kollega Lone. Jeg ved ikke, om du har talt med Lone. Nej. Om at tage den her samtale med dig. Og ville egentlig høre sådan, om du havde sådan, altså nu fik jeg en mail fra Gitte om, at du havde overvejet at gå i det her matchbold. Hvad er det? Det var mig, der sagde, at jeg skrev en ortopæl i at spille fodbold. Ja. Så der findes noget, der hedder matchbold, der har at gøre med sport. Det var bare det, som jeg elsker fodbold. Snakke om. Ja, men man kan sige, vi skal også holde en jobsamtale i dag, fordi man kan sige, jeg holder også samtalen, fordi du har en sag i Jobcentret, fordi du modtager kontanthjælp. Har du noget papir, jeg kan bruge næsen med? Hvornår tager du til Grønland, Morten? Den 19. 19? Ja. Det her vil jeg spørge om man kan holde sin kontanthjælp med sig derovre. Man kan sige, at altså nu kender jeg jo så ikke helt årsagerne for det, men altså man kan sige, hvis vi kan få planlagt et aktiveringsforløb, så vil jeg sige, så er det okay. Hvis vi kan få planlagt, at du starter en eller anden form for aktivering, når du kommer tilbage fra Grønland, så kan vi godt bevilge det, men det kræver, at vi får lagt en lidt længerevarende plan, før at jeg kan bevilge det. Reglerne er sådan set for friperiode, at man skal have været i aktivering i 11 måneder ud af de sidste 12.
man kan så gå ind og bevilge det, hvis man får tilrettelagt et længerevarende aktiveringsforløb. Er du med på det, Norske? Nej, det er helt... Og jeg er spændt på at rejse til Grønland. Og sige alt det motherfucker, som jeg har vokset med, hvordan... I lang tid siden. 7 år, det er lang tid siden. 7 år på gaden. Og snart bliver smidt ud allerede. Det er okay. Jeg er bedst. Næste gang, så skal jeg nok lade være med larmsummer. I virkeligheden, der er jeg lidt bange for at rejse til Grønland. Meget. Jeg ved ikke, min lille hjerte og min lille hjerne kan holde så meget. Der er for meget følelser. Det er jeg bange for. kamu ang iyong kasusi at ang utasusi. Iking utasusi do panakasumi idisino ito upang nangyayat sumi tasanganak mo kami sa mga musi. Nuka nuwanak tuwo nuwanak tuwo si Mamo ay masusi Mamo at ang utsi minut kaning isang minut inong katsi minut ito nuwanak sumi kinapakuni. Kilisam ni inagisa ni nakatsi ni pifisimi na pinusang mi ako sinang mi inokatsi siya ni nuwan na sumi sa bahasa tinapinakuli. Taman na lang makaso pinusutuno ko ni pulok tapat idisilong pinusutuso si kesa pamasasasi idiutisi sa bahasa at isusyakin na kasi isusasyon kasi inuuna nasulit na nila ito kaya sa kaya ko pigitito o kaya at oktuwa na sa tingin ng narap at tuho ibigisin nyo ako sa kulatan lugar na ibigisin niya na sa ko inuwas sa na jimik ko pero sa mga mga hinin.
Aqui ao suporta. Nu skal vi lige sammen se dine ting igennem, fordi det er jo, man har jo ikke stoffer og alkohol med her på stedet. Nej. Så derfor gør vi det lige sammen, og så kommer der en læge og snakker med dig, og så viser jeg dig rundt bagefter. Okay. Og skal lige se i det der spil også for en sikkerheds skyld. Kommer jeg lige og måler? Ja, jeg kan godt se det. Der er en del rystelse på, men han har indtaget i dag. Jeg har indtaget lidt, det blev jeg nødt til. Jeg kommer lige, så kan vi lige snakke om det, når jeg kommer og måler. Ja. Og når doktoren kommer, så har han altså får noget feber hele tiden. Ja, jeg har ondt her i halsen. Smutter du? Jeg skal jo finde Palle. Jeg kommer allerede torsdag. Okay. Helt sikkert, Michael. Nu var der noget, Denise, fordi jeg skal videre med. Ja, nu skal vi komme med. Finde Kim Palle, ikke? Nu skal det ned. Du skal til Ilulissat? Ja. Ja. Bagage med også? Jeg har kun den der. Rangasua Jigi Babu Nunat Uguna Yukabu Bisu Sudat Tobabu Bisan Qafi Galugi Gingulita Bisarat Shiulita Atatat Inuit Nunagat Bigisabat Qapugumu Bigisabat Qapugumu